Der var engang en meget gærig mand. En dag besluttede han sig for at sælge alt, hvad han ejede, for at bruge alle sine penge på at købe guld. Guldet smeltede han sammen til en eneste stor guldklump, som han gravede ned på en mark. Han var så glad for sin guldklump, at han hver eneste dag gik ned på marken for at stirre på den i flere timer. Men en dag var der en forbipasserende hjemløs, der så ham og opdagede hans hemmelighed. Og om natten gravede den hjemløse guldklumpen op og stjal den. Den gærige næste dag, som sædvanligt kom for at se til sin skat, så han, at guldklumpen var væk. Han rev sig hårdt og jamrede og skreg over sin ulykke. En af hans naboer så ham gå rundt og spurgte, hvad der var i vejen. Den gærige fortalte, hvad der var sket, men naboen svarede, det skal du ikke tage dig så tungt, min ven. Tag du denne kampesten og spray den med guldspray. Så kan du kigge på den hver dag, for selvom du havde beholdt dit ægte guld, ville du jo ikke have mere gavn af det.